Hej alle sammen, velkommen til RepairGuide.dk, og yes, jeg er hurtig, fordi I har lige fået en video, og nu får I bare en til, inden weekenden helt er slut. Og det gør I, fordi at en af mine subscribere, Henrik Lillelund Pedersen, han har skrevet til mig og sagde, Fille, du laver nogle rigtig gode videoer. Tak, Henrik. Kunne du ikke tænke dig at vise nogle af de ting, jeg går og laver, og nogle af de muligheder, der er med Google Home Mini, altså hvordan man får monteret sådan en her. Det kunne være måske til børnenes værelser, eller i køkkenet, stuen. Alle de muligheder, der er. Hvis man søger på nettet, så er der lidt begrænset. Man kan godt købe noget i dyredommen. Men hvis man har en 3D-printer, så kan man lave nogle ret fede ting. Og Henrik, han er sådan en 3D-printer-entusiast-nørd. Kan man ikke? Er der et ord for det? Han har i hvert fald en top-professionel printer og elsker at sidde og printe. Så jeg har aftalt med Henrik, at han kunne sende en pakke til mig med nogle af de ting, han har printet. Og jeg skal nok linke til hans profil ned i beskrivelsen, så kan I selv tage fat i ham, hvis I ser noget, der er fedt. Og gerne vil have lavet noget, enten af det, I ser i dag, eller noget andet, så er jeg sikker på, at Henrike der, han er frisk på opgaven, og der er selvfølgelig ikke noget, der er gratis her i livet, men det må I klare med hr. Pedersen, med hensyn til, hvad det skal koste for de forskellige ting. Og jeg aner ikke, hvad han har sendt til mig, men det finder vi ud af. Hold nu kæft, Henrik. Det var vist det. Hold da fest. Jeg har engang lavet et review med en printer, en 3D-printer, og lige siden så har den stået og samlet støv. Men jeg ved en lille bitte smule om det, og jeg kan allerede se nu her, at det her, det er altså ikke noget, man bare lige laver på 10 minutter. Det er en kæmpe opgave, som Henrik har påtaget sig her for at lave det her til mig, og vi har også aftalt, at det her bliver noget giveaway. Hvordan vi gør det, det finder vi ud af i en anden video. Nu skal vi lige se, hvad det er, at der er af muligheder, og jeg kan se, der er noget af det, der skal samles. Skal vi starte med, er det ikke Artudito? Den her lille bandit her. Og så har vi, nu har jeg ikke mit ladekabel med, men passer perfekt i her, og så har vi simpelthen Artudito i en, en lille fed holder. Den er sgu meget cool, den her. Very cute. Fedt. Så har vi et eller andet her med noget ekstra tilbehør. Nå, det er da sådan en Android-ting. Men Henrik, der er jo 1000 stumper med her. Jeg kunne forestille mig, at den skulle ned her. Og hvad gør man? Hvad så? Skal der så sådan en ring her rundt om? Men for hævlet da. Tak for tilliden, Henrik, med at jeg skulle kunne få samlet det her. Det er ikke fair. Det kan jeg da ikke finde ud af, det her. Det var tarveligt. Skal vi ikke lige springe videre, fordi det her lille samlesæt her, med alle de her stumper her, det kommer jo til at tage en krig. Det tør jeg altså ikke begive mig ud i nu. Den skal jeg lige kigge på, hvordan man samler den. Den ser lidt sværere ud end resten. Så har vi hvad? Den var meget cute. Den her. Sådan. Og så skruer man de her ned i her. Og så har man sådan en sød lille... Kan I se det? Så har man sådan en sød lille alarmklok. Den er meget cute. Den er skam meget cute. Fedt. Og en lille ting mere.
Hvad er det her? Skal jeg ikke tage RØV'en på mig? Jeg kan godt finde ud af det her. Eller kan eller not. Og den er da cute. Den er da cute. Jeg ved ikke, hvad det er for en figur, men det er da en cute figur her. Jeg ved ikke, hvad sådan en hedder. Den var sød. Den var meget sød. Og det her tror jeg bare er sådan en ganske almindelig holder. Der skal vel egentlig bare... Så. En lille smart holder til din Google, så den ikke bare står på bordet alene. Det er da okay. Absolut okay. Så kommer der en kæmpe ting her. Hold da fest. Det var synd. Der er en finger, der er knækket af her. Men det er vel ikke noget, som ikke kan klares med en lille klat lim. Det er flere holder i en, ikke? Det her er faktisk, nu kan jeg godt se, hvad det her er. Meget cool, der lige i bunden her står branding, Lillelund. Det er selvfølgelig en holder til Google Nest Hub'en. Og ikke Google, men Nest Hub'en til at montere den på væggen. Jeg har også et andet produkt på vej, jeg gerne vil vise jer. Sådan lidt mere industrielt produkt, men rigtig fed holder til Google Nest Hub'en. Hvis nu den anden finger havde været der, så havde den nok passet lidt bedre. Det er selvfølgelig meningen, at tommelfingeren her skal holde på Google Mini. Og så er der en holder til Google Home Mini her, og så kan man sætte den her op på væggen. Og så ligner det jo en node, sådan en musikalsk node. Så kan man lige lave et lille hul her, og så bore den op på væggen. Og et samlesæt mere. Nu skal jeg passe på ikke at blande det hele. Men det her ligner jo... er det en Mickey Mouse ting? Sådan. Og så har vi... Minien i minien. Kan man sige det? Den er også sød. Den er også sød at have stående på sit værelse. Hvis man er pige, så kunne man godt have sådan en lille mini stående i sit værelse. Cute. Very cute. Jeg tror, det her er vist ikke til en Google Home Mini, men også til en Nest Hub. Nej, det er til en Google Mini. Nu ved jeg, nu kan jeg godt se, hvad det her det er. I kan allerede godt se nu, hvad det ligner. Sådan der. Den skal lige samles ordentligt. Sådan her skal den selvfølgelig se ud. Jeg glemte lige antennen, der var med også. En lille Ghetto Blaster med en Google Home Mini i. Rigtig sød lille Ghetto Blaster. Hvad har vi så? Hold kæft, et samlesæt. Vi tager lige den her først. Den her tror jeg kender. Den er også super cool. Hvis jeg kan finde ud af at samle det her, den skal vist derned, og den tror jeg passer her. Gør den ikke det? Tja, har du simpelthen en lille hyggelig Pac-Man. Den er også rigtig sød, den her faktisk. Rigtig, rigtig sød. Og der er skåret ud i bagdelen her til kablerne selvfølgelig. Så man kan komme til kablerne, og man kan også lige få en finger ind og slå mikrofonen fra, hvis man vil det. Rigtig sød Pac-Man. Den kan jeg rigtig godt lide. Rigtig sød. Og sidst, men ikke mindst, et eller andet kæmpe samlesæt her. Men for hulen da. Det finder jeg aldrig ud af det her. Eller er der flere? Nej, vi er... okay. Jeg tror, vi er over i nogle flere holdere.
Så er der en pose med øjne med til. Den første her, en ganske almindelig simpel holder, men nogle gange så er det mest simple faktisk det mest praktiske. Den sidder godt, sturdy og nem at komme til sin Google Mini. Og hvad i hulen er det her? Det er bare en... Og det her, det er bare sådan en simpel base. Man skal lige have kablet på her. Og så har man simpelthen bare en simpel base med et lille G-logo her foran. Simpelt og effektivt, ligesom den anden. Og her er et par vægholdere. Rigtig godt fedt, faktisk. Monteringshuller til at lige jogge nogle ganske almindelige standardskruer i. Og et godt grip er der på den her, faktisk. Rigtig godt grip. Og den her, jeg har fået af Henrik, er i hvid, men jeg er helt sikker på, at den også kan laves i alle mulige andre farver. Rigtig god holder til væggen, og her er også endnu en holder. Rigtig godt grip igen, og kan sidde på en skrue. Super nemt at montere. Sidder godt. Og den har han også lavet i en hvid, og så med sit branding på. Super cool. Rigtig godt. Det sidder rigtig godt, det her. Det er godt fit. Endnu en holder. En ganske simpel holder til at sætte på væggen, så din Google kan sidde. Der er ikke noget grip for oven, men den vil stadigvæk holde din Google Mini uden problemer, når den ligger plan til væggen her. Ganske fin lille holder. Og så er der en... Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her holder, men det ligner sådan en del af et spillekort, sådan en Spar S eller et eller andet. Bum, lige til at have din Google på. Perfekt. Og sidst, men ikke mindst, så en lille holder mere. Jeg går ud fra, at den her skal sættes ned i her. Og igen, så har du simpelthen en ganske simpel holder til din Google Mini. Uden de store dækkedarer. Det er selvfølgelig ikke Pac-Man det her, men bare en lille minifod til at sætte din Google Mini i. Ganske smart. Tusind tak til Henrik Lillelund Pedersen for at sende mig alle de her ting. Det har taget en krig at printe alle de her ting. Der var nogle rigtig søde og nogle sjove og nogle ganske almindelige holder med i den her pakke. Link nede i beskrivelsen til Henriks profil. Tag fat i Henrik, hvis I skulle være interesseret i nogle af de her holder, I har set, eller I har nogle andre idéer, så er jeg sikker på, at han er frisk på at udføre en opgave til jer. Det var alt for Repair Guy den her weekend. Næste uge, så laver vi noget mere video. Jeg skal jo som sagt lige på arbejde også. Kan I have det godt derude? Vi ses. Hej hej.